Hej og velkommen til. I dag vil vi snakke lidt om grundlæggende statistik. Og i den her video kommer vi til at snakke rigtig meget omkring, hvordan at de her deskriptorer, som man kalder dem, altså de tal, som ligesom skal være med til at beskrive den statistik, de data, man har samlet ind, det er dem her. Og det er dem, som man kalder statistiske deskriptorer. Der findes flere end dem, som jeg tager med her, men det er dem her, man bruger i folkeskoler, og nu markerer jeg kun lige dem her, de er sådan mest almindelige, men der er faktisk også dem her, som er første, anden, tredje kvartil. Dem kommer jeg ikke til at koncentrere mig om i den her video, men i en anden video. Statistik er jo et begreb, som omhandler om at indsamle data og sortere data, og så fremstille eller udstille de data på en bestemt måde, og så skal de selvfølgelig sige noget om et eller andet. I det her eksempel, der har vi taget udgangspunkt i en 9. klasse, som man har spurgt, om de har et fritidsarbejde, og hvor meget de så arbejder på det her fritidsarbejde om ugen. Og man kan se, at der er elever, som arbejder ingenting, og så er der nogen, der arbejder helt op til 10 timer om ugen. Og så skal man jo egentlig i gang med at finde ud af de her deskriptorer, for at ligesom kan beskrive det her data lidt bedre. Der er noget, der hedder en største værdi, og noget, der hedder en mindste værdi. Og det er lidt sådan, ligesom rådet siger, største værdien er den største observation, som de her ord nu også bliver kaldt. Og man kan sige, at hvis man sådan kigger ned igennem, så er 10 jo det største tal, og det er jo så 10 timer, der bliver arbejdet. Så 10, det er den største værdi, der arbejdes i den her 9. klasse. Mindst værdien er selvfølgelig det mindste antal timer, der bliver arbejdet, og det er selvfølgelig 0 i det her tilfælde. De andre observationer her er nemmest at beskrive, hvis man laver sådan en hyppighedstabel hernede. En hyppighedstabel er bare en tabel, hvor man ligesom sorterer sine data, sine observationer. Og man laver simpelthen en tabel, hvor man har observationerne, det vil sige arbejdstimerne i det her tilfælde fra 0 til 10, da 10 er det største, og 0 er den mindste værdi. H af x her, det betyder bare hyppigheden, altså antallet af den enkelte observation. Og i det her tilfælde, så hvis man går op og tæller op 1, 2, 3, 4 nuller, det vil sige, der er 4 elever, som har arbejdet 0 timer. Man kan tælle videre på totalt her, 1, 2, 3. Der er 3 elever, der har arbejdet 2 timer, osv. Så man skal simpelthen ordne, hedder det, sine data, sortere dem, i hvor mange, der har gjort hvad. Og det har vi gjort her i H af X, altså hyppigheden, hedder det også. Og derfor hedder det en hyppighedstabel. Så antal eller hyppighed, skriver man her, er den enkelte observation. Så er der noget, der hedder stort H af X, og det betyder bare den summerede hyppighed. Det er her, hvor man begynder at lægge antallet sammen. Læg mærke til, her står der 4, det er fordi, der er 4, der har 0. Det er det stadig herover. Så den første hyppighed kommer altid med over i den summerede hyppighed også. Så gør man det, at man skal lægge dem sammen. Det vil sige, at vi har startet med 4, så har vi 3 mere. 4 plus 3, det giver 7. 4 plus 3 plus 2, det giver 9, og sådan kan man fortsætte. Jeg plejer bare at sige, at jeg tager den her over, og så lægger den sammen med hyppigheden af den næste, så får man den summerede hyppighed. Så jeg lægger sammen sådan på kryds. Altså 3 plus 9, det giver 12. 12 plus 5, det giver 17. 17 plus 2, det giver 19 osv. Det man så får til sidst af den summerede hyppighed, det sidste tal er 23. Jamen det er, hvor mange, der så, altså, mange observationer har vi så. Ja, vi har faktisk i det her tilfælde 23 elever, der er blevet observeret på, hvor mange timer de arbejder om. Det er altså den summerede hyppighed, man får af det sidste. Så er der noget, der hedder f af x. Det betyder frekvens, og frekvens i statistik, det er det samme som procent. Det er bare et andet ord for procent. Men man kalder altså frekvenser nu, det er, at man arbejder inden for statistikverdenen. Jeg har regnet procenterne ud her, og hvordan har jeg så gjort det? Procenterne hernede er regnet ud på følgende måde. Man tager den enkelte hyppighed og dividerer med det samlede antal
observationer der. Så det her tilfælde, de her 17,39%, det er tallet 4 divideret med de 23, og så gange med 100 selvfølgelig for at få det over i procent. Så giver det 17,39%. De 13,04%, det er tallet 3, hyppigheden 3, divideret med den samlede hyppighed, det samlede antal elever, ikke? Som er 23, så 3 divideret med 23 gange 100, det giver 23%. 2 divideret med det samlede antal elever gange 100, 8,70%, og så videre. Sådan fortsætter det ned igennem. Og så kommer, ligesom vi havde en summeret hyppighed, så har vi også en summeret frekvens. Det virker fuldstændig på samme måde som den summerede hyppighed. Man lægger simpelthen procenterne sammen. De 17,39 fører man med over, for vi har jo ikke noget før det, som vi kan lægge sammen med. Så siger vi de 17,39% plus 13,04, så giver det 30,43. 30,43 plus 8,70, det giver 39,13. 39,13 plus 13,04, det giver 52,17 osv. Og til sidst, så skulle man meget gerne ramme så tæt på 100% som muligt. Og gør man det, det er også sådan en vejviser, at så har man regnet rigtigt. Hvis man rammer alt for meget over 100% eller alt for meget under 100%, så har man enten regnet forkert, eller så har man afrundet lidt forkert. Der er en sidste ting i hyppighedstabellen. Jeg plejer at tage med, det er ikke altid, man behøver det, men det gør jeg næsten altid. Det er, at jeg laver sådan et felt, der hedder til gennemsnit. Og det er i et tilfælde, hvor man har mange, mange observationer. I det her tilfælde var det egentlig ikke nødvendigt, men det var bare for at vise det. Til gennemsnit betyder bare, at man tager sin observation og ganger med sin hyppighed. Og jeg skal nok lige fortælle, hvorfor. Så 0 gange 4, det er 0. 2 gange 3, det er 6. 3 gange 2, det er sørme også 6. 4 gange 3, det er 12. 5 gange 5, det er 25 osv. Alle dem her over til gennemsnit, dem lægger man så sammen, og så får man et tal, og det tal, det skal så divideres med det samlede antal. Jeg kan lige prøve at vise, hvad det samlede tal det lige bliver, nu kan jeg lige prøve at slette den der. Så prøver jeg lige at lave en sammenregning. Nu regner jeg jo ind i et regneark, så det er sådan rimeligt nemt at gøre. Jeg tager lige hurtigt en sum, og så kan man lige lægge de her tal sammen, og trykke enter, så giver det 94. Hvis jeg så tager det 94, og divideret med min samlede antal elever, og trykker enter, så får jeg 4,09, som det var. Og det betyder bare, at vores gennemsnits arbejdstid om ugen i den her 9. klasse, det er 4,09 timer af eleverne, som gennemsnit arbejder. Og så kan man så skrive det her op. Så nu har vi størst værdi med mindst værdi. Vi har vores gennemsnit. Typetal, variationsbredde og median, hvad er det så for noget? Typetallet, det er den observation, som der er flest af, så man går simpelthen hen i sin hyppighedstabel, og det er derfor, det er smart at lave den. Gå ned og kigger, hvad for en har flest af, det er jo sørme der. Så det er 5, der skal stå der. Så typetallet, typeobservationen, er altså 5 timer, ikke? Altså i den, når nu det er timer, vi snakker om her lige præcis. Så tallet 5, det er vores typeobservation, fordi det er den, vi har flest af. Variationsbredde, hvad er det? Variationsbredden, det er så simpelt, det er, man tager sin største værdi og trækker sin mindste værdi derfra, altså forskellen mellem største og mindste værdi. I det her tilfælde, det er forskellen mellem 10 og 0, jamen det er jo 10. Så variationsbredden i det her tilfælde er 10. Median, det er den, som der er flest, der sådan, har lidt problemer med i virkeligheden ude i skolerne. Midianen, det er det den midterste observation, den midterste data, man har. Det vil sige, at man sådan set skal tage alle ens data, og det er dem herovre, og sætte op i rækkefølge, som det er gjort her. Og så skal man egentlig tage den midterste af dem. Så det vil sige, at i det her tilfælde, hvor jeg har 23 observationer, der er 23 tal her, så vil det være den 12. observation, og jeg kan prøve at tælle ned, det er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det vil sige, at min median er 4. Og når jeg siger den midterste værdi, så betyder det, at der er lige mange observationer på hver sin side af det her firetal nu. Der er 11 her, og der er også 11 observationer her nedad. Hvis man lige kigger nedad, så er der også 11 her nedad. Har man et lige antal observationer, så kan man jo ikke finde den midterste. Hvis nu havde jeg 23, så havde jeg 24, jamen så skulle jeg tage de to midterste og lægge sammen.
at tage gennemsnittet af de to organisationer. Så hvis nu jeg havde haft et tal mere, så havde det måske været 4 og 5, jeg havde her, så skulle jeg lægge dem sammen. Det giver 9, og så gennemsnittet af de to tal, det ville så være 4,5. Men det er kun det tilfælde, at man har et lige antal personer. Har man det ulige antal, som jeg har, så er det bare den midterste, man tæller sig frem til. Og i det her tilfælde er det 4. Når man så har lavet sin hyppighedstabel, regnet alt det her ud, og fået skrevet sin deskriptor ned, så er det jo, at man så kan begynde at fremstille noget, der siger noget om de her data, vi nu har. Og i det her tilfælde, der har jeg valgt at lave et pindediagram. Det gør man tit i de lidt mindre klasser, altså 5., 6., 7., der er det meget pindediagram og sådan noget. Når man kommer lidt længere op, så er det, vi skal have gang i dem her over kvartilerne for at lave nogle lidt mere avancerede diagrammer. Men i det her tilfælde, der er det altså bare et pindediagram, jeg har lavet. Og det har jeg gjort ved, at jeg har markeret mine observationer herovre. Og så har jeg markeret min hyppighed. Og så har jeg trykket på indsæt diagram. Og så vil den automatisk vælge et eller andet. Og i det her tilfælde, så er det det her, den har valgt. Nu kan jeg lige prøve at gøre det. Lige trykke diagram, så vil der komme et diagram frem. Så kommer det her. Så har man faktisk mulighed for nu at gå over og vælge her. Jeg vil faktisk ikke have haft det her pindediagram, eller kolonnediagram, som de kalder det. Jeg vil gerne have haft noget andet. Så kan man bare lige klikke her, og så ændre det. Jeg sletter lige det her igen. Jeg valgte et pindediagram. Og det man så kan se her, det er jo, at ved vores observation, vores data, 0 timer, det er der 4 elever om ugen, der arbejder med. 2 timer er der 3 elever, der har gjort, osv. Så på den måde har vi fået fremstillet et diagram nu, ud fra vores data. Det er selvfølgelig ikke de eneste data, man kan lave diagrammer over. Man kunne også tage sin frekvens og have markeret. Og så kunne man igen have gået ind og trykke indsæt et diagram, og så ville den sandsynligvis vælge pindiagram igen. Det ville helst ikke have. Så ville jeg måske gerne have et cirkeldiagram, som giver god mening, når nu det er, at det er procent, vi har med at gøre. Og så har man ligesom fremstillet det ud fra det. Man kunne, nu har jeg kun valgt procenten her. Igen, så kunne man have taget flere ting med fra sit diagram, og jeg kunne godt have valgt, at det er kun procenten, jeg vil se. Jeg vil måske også gerne vide, at hvad for en observation der er, de her 18,2%. Så skal man bare markere flere ting dernede i sit diagram. Så skulle man for eksempel have taget den her med, markeret. Hov. Det var lige noget rod, det der. Så er det, jeg cykler op igen. Der. Så skulle man bare lige have markeret nogle flere felter her. Altså markere dem her. Og så skulle man have markeret dem her over også, for eksempel. Og så kunne man så have lavet diagram over det. Så man kan altså godt gå ind og markere forskellige steder i sit diagram. Det gør man bare ved at holde control nede. Så kan man markere forskellige ting. Men sådan her kan man altså arbejde med statistik. I hvert fald sådan rent grundlæggende. Hej hej.